Hej og velkommen til. I dag kunne jeg godt tænke mig at snakke lidt om PewDiePie mod Cheese. Hvad fanden? Det betyder sgu da, at jeg kan lave en... Mit navn er Gloria Borgmann, og velkommen til PewNews. Jamen som det første, så vil jeg da bare sige tak til PewDiePie for at lukke mig ind i studiet her. Altså jeg mangler egentlig et sted at sidde, så det passer meget godt. Som I alle sikkert godt ved lige nu, så sidder vi lige midt i krigen, der hedder PewDiePie vs. T-Series. Det er klart, det er ikke en rigtig krig. Lad os lige få understreget det. Men der er alligevel noget over den, fordi jeg tror, grunden til, at det er blevet så stort, og grunden til, at der er så mange, der har deltaget i det her, subscribe til PewDiePie, det er lidt sådan en reaktion på, at det, der skal til at ske nu, det er, PewDiePie bliver overtaget af ikke en anden YouTuber. Han bliver overtaget af en YouTube-kanal af et firma, der har folk ansatte til at lave YouTube-videoer. Altså, det er ikke længere en anden YouTuber, der overtager toppen. Nu er det en YouTuber, der har toppen, der bliver overtaget af et firma, der masseproducerer videoer. Og det er virkelig mærkeligt, synes jeg, fordi jeg har altid tænkt på, at YouTube, det var et godt bud på, hvad fremtiden ligesom indeholdt. Altså det var ligesom sådan her nu, det er sådan, man ser fjernsyn. Altså for 20 år siden, der sad man i sin sofa og så fjernsyn. Nu sidder i hvert fald rigtig, rigtig mange unge, og alt hvad de ser, det kommer fra YouTube. De går ikke så meget op i mainstream tv mere. Og hvis man så endelig skal se det, så skal man jo også se det via en eller anden Netflix eller TV2 Play, eller hvad ved jeg. Altså selve det der med at se tv-signalet og slå over på TV2 klokken 8, det tror jeg, det er virkelig noget, der er uddødt i den rigtig unge generation. Altså fordi det er ikke nødvendigt. Hvorfor skulle de? Da jeg var mindre og sådan lige alderen der, hvor man går fra at se julekalender og sådan snakke med alle om det, til man så sådan ser måske julekalender, men ikke rigtig tør sige det til sine venner, fordi sådan, nej, jeg ser ikke julekalender. nej. Det er ikke sådan, hvis man så var ude et sted, så skulle man jo sådan, oh shit, okay, klokken er 5, eller klokken 5 minutter i 5, okay, jeg skal køre nu. Ja, vi skal spise. Nå, allerede. Jeg skal køre nu. Jeg skal virkelig køre nu. Det findes jo ikke mere. Nu er det jo bare, okay, fint. Jeg kan bare se det på min app på min telefon og fyre det op på min Chromecast eller mit Apple TV, eller hvad fanden ved jeg. Og det er også fint nok. Det har jeg egentlig ikke noget imod. Det der så er med det er, da YouTube så ligesom begyndte at få popularitet, så kunne man ligesom se, okay, tv-kanalerne lider rigtig meget lige nu. Og det er fordi i et lille land som Danmark, ikke, der har vi sådan... Det er ikke sådan, at vi har set amerikanske tv-kanaler så meget. Altså, jeg tror CNN, jeg ved ikke hvorfor den altid er med i tv-pakken, men den er altid med i tv-pakken eller noget åndssvagt grund. Men ellers har det været danske tv-kanaler, der har kunne levere selvfølgelig udenlandske ting, men med undertekster og hvad ved jeg, oversat tegnefilm og sådan noget. Da YouTube så ligesom startede med at blive mere populært, så var det ret tydeligt hvorfor, fordi en tv-pakke i Danmark, en stor tv-pakke i Danmark har måske 60 tv-kanaler. Altså det blinder jo i forhold til antallet af kanaler på YouTube. Der hele tiden ligger nye ting op, friske ting. Der er ingen genudsendelser. Altså det er dig selv, der styrer, om du vil se en genudsendelse. Og så som straf for al den valgfrihed, så skal du se en reklame en gang imellem. Altså det er jo ingenting. Det er jo ikke noget folk... Altså, det skræmmer jo ingen. Det er jo så nemt. Det er jo så nemt at falde for YouTube og blive virkelig, virkelig glad for YouTube. Og det er der også rigtig mange, der har gjort, og det er noget mega langt de sidste par år. Men det er så også noget så langt, så at firmaer har fået øjnene op for det. Og det er jo så det, der sker med det her T-Series. Det er et kæmpe firma i Indien, som lægger musikvideoer og alt muligt andet op også. Altså det er virkelig, det blæser ud. Jeg har lige været inde og kigge, og de lagde 7 videoer ud i går. Altså det er jo klart, det er jo ikke én person, der kan lave det her. Men det er jo heller ikke, det er jo ikke noget galt i. Altså man kan jo sagtens have en god YouTube-kanal med musikvideoer og filmtrailer og sådan noget. Altså det er jo slet ikke noget galt i. Det er bare endnu et bevis på, at YouTube bevæger sig i den vej, at det hylder lidt mere firmaerne, end de hylder enkeltpersonerne. Det der tit har været det fede ved YouTube, det har jo været, at hvis man sådan rent faktisk skulle forklare det til en voksen, hvis der var nogen, der sagde, hvad er det der YouTube egentlig? Så, det er enkelte personer, der sidder og bare optager videoer foran et kamera, helt stille, lidt akavet i starten, når man ikke lige har vendt sig til det. Men så er der så helt vildt mange, der ser det, og de bliver ret rige, dem der er rigtig gode til det. De bliver ret rige. Og det fatter man jo ikke en skid af, hvis man ikke har set det. Man forstår jo ikke, hvorfor bliver de rige igen, siger du? De sidder og... Der er nogen, der bare sidder og spiller computerspil. Det tager måske en halv time. Og så
redigerer lige lidt i det, og så uploader de det, og hvor mange penge tjener han, siger du? Men det er jo lidt det, der er pointen. Det er lidt fordi, det er det, der er modsvaret, fordi tv nu er blevet så gennemredigeret. Altså alt er så perfekt, som det nærmest kan blive. Altså, hvis man ser Godmorgen Danmark, så er det tydeligt at se, at de altid lige pointerer, når de står i køkkenet, og vi har jo selvfølgelig vasket fingre, inden vi rører ved det her. Der vil jeg bare lige sige til alle, at jeg har vasket mine fingre, selvom I ikke så det på kamera. Og det er jo fordi folk skriver ind, at hvorfor har hun ikke vasket sine fingre, når hun rører ved kødet? Det er da ulækkert. Sådan noget skal man ikke vise på fjernsyn. Det er dårlig indflydelse. Og så bliver man nødt til at læse det, og så sige, nå ja, vi bliver nok bare nødt til at sige, at vi vasker fingre og vaske fingre hele tiden. Og sådan. Altså, vi bliver nok nødt til at gøre ret meget ud af at vaske fingre. Sådan er det, når nu man har reklamer på en kanal. Så skal man sørge for ikke at gøre dem sure, der betaler ind for at vise deres reklamer. Det er jo klart. Og det er der jo heller ikke noget galt i. Altså, hvem fanden vil ikke gøre det? Hvis man mister penge på ikke at sige, at vi vasker fingre. Og selvfølgelig er det jo ikke den ene ting, men det er hele ideen i, at man skal sørge for, at der ikke er noget at komme efter. Fordi det er klart, det har jo ikke noget med vaskefingre som den ene ting at gøre. Men det er hele ideen i, at der skal ikke være noget at komme efter. Og det tror jeg bare, der er mange, der blev træt af, og især de unge måske, der lidt kunne se, at okay, der er bare noget, der er lidt federe herovre på YouTube. Så jeg tror lige, jeg siger farvel til Godmorgen Danmark, hvis det er okay. Så vokser YouTube af helvedes til. Fordi dem, der lagde noget op på YouTube, de sagde ting, man ikke måtte sige i fjernsynet, og de gjorde ting, man ikke måtte gøre i fjernsynet, og folk så det, fordi de selv kunne vælge. Altså, og det er jo klart, hvis man selv kan vælge, hvad man vil se 100%, som i at gå ind og se, okay, jeg vil se den video, men ikke se den video, selvom det måske er fra den samme YouTuber, så er det klart, at det så for en YouTuber er nemt at se, okay, det her det hitter, det her hitter ikke. Men det der ikke hittede, som i at det fik mega mange visninger, det var der faktisk nogen, der så alligevel og var ret glade for, men det er bare ikke noget, der sådan appellerer til rigtig mange mennesker. Så jeg tror alligevel, jeg vil blive ved med at lave det. Og det er nok den største forskel på YouTube og på almindelig fjernsyn. Det er meget, meget få programmer, det er meget, meget få ting, man bliver ved med at lave på en tv-station eller filmselskab, hvad fanden ved jeg, hvis der ikke er mange, der gider at se det. Fordi så tjener man simpelthen ikke pengene. Men på en YouTube-kanal, der kan han vælge at sige, okay, fedt, jeg laver bare det her mega fede, som folk bare elsker at se. Der er mega mange, der ser det. Det laver jeg herover og får masser af reklamepenge. Men på den anden side, der kan jeg godt lave det her, fordi det koster mig ikke noget at lave det som sådan. Altså, så jeg kan godt lave dem her, selvom der ikke er så mange, der ser dem. For jeg synes også selv, det er meget fedt at lave det og sådan noget. Og lige pludselig, så står en YouTuber med noget, han rent faktisk kan selvforsyne sig selv med. Han tjener de penge, han skal bruge, og han kan lave lige, hvad han vil. Fordi han kan også bare sige, okay, jeg laver bare noget lort, og guess what? Så mister du dine seere, og så tjener du ikke penge mere. Men friheden er der. Der er ikke noget pres fra nogen andre end en selv. Og jeg ved godt, man sagtens kan få stress på YouTube, også som YouTuber. Fordi når det er så sagt, så hvis man så pludselig ikke får sine views mere, og man ikke ved, hvorfor man ikke får dem mere, ja, stress. Men det er en anden video. Men det, der så skete, det var ligesom, at firmaer ligesom godt kan se, okay, tv, det er ikke så fedt mere for os. Vi skal finde en anden måde at reklamere på, og vi skal også finde en anden måde, vi ligesom kan komme ud, og kan vi lave noget fedt YouTube-indhold også, og sådan noget. Og det skal jeg ikke vurdere, om man kan som firma. Det er tit, det ikke er det fedeste YouTube-indhold, der kommer ud af sådan nogle firma-ting. Men når det så er sagt, så det ved jeg ikke. Det vil jeg ikke gøre mig til dommer over. Men når YouTube så ligesom ser alt det her, så er det, de kigger på det og siger, hov, vent lidt. Er der ikke potentiale her? Kan vi ikke faktisk godt tjene lidt penge på det her? Og jo, de kan tjene penge på det, fordi YouTube lige nu er så stort, så hvis de promoverer noget, så chancen for, at du klikker på det, er faktisk ret stor. Og vil YouTube så hellere promovere noget, der er et stort firma, eller en større ting, som for eksempel de her late night shows. Du har sikkert selv set videoer fra late night shows. Og ved ligesom at promovere dem, så det er et safe bet, fordi det bliver også vist på fjernsyn i USA, og hvis det kan vises på fjernsyn i USA, så kan det også vises til YouTube. Og der er ligesom ingen risiko ved at promovere en late night video, fordi den har allerede været igennem med censuren fra tv, det er blevet vist på tv, så de kan sådan set bare promovere den, uden at være bange for, at det skulle stille YouTube i dårligt lys. Så kommer der sådan en som PewDiePie, der for det første har udviklet sig helt vildt. Han startede som en gaming-kanal, og nu er han jo så blevet til, hvad man kan kalde en humor-kanal. /gaming/ Pew News. Igen, virkelig tak for lån af lokaler. Det betyder meget, det gør det virkelig. Men det der er med PewDiePie, det er, at man kan ikke styre
ham, og det kan du heller ikke med så mange andre YouTubere. Men du kan jo ikke styre nogen YouTuber, så hvorfor er det egentlig, han har fået så meget opmærksomhed for at være den her rebel og den her kontroversielle figur, der også, altså der er mange, der mener, at det han laver er noget skidt, og han appellerer til nazister og alt muligt. Altså. Det tror jeg faktisk er den samme grund, som at han har været den største YouTuber i over 5 år nu på hele platformen. Han laver humor, og det kan umiddelbart godt virke sådan lidt ligegyldigt. Det kan godt virke som om, okay, fint nok, det er jo sjovt, men er der nogen pointe med det? Altså, hvorfor skulle man føle sig provokeret af det? Men jeg tror, at grunden til, at mange bliver provokeret af det, er fordi, at han også har en kant, og han behandler faktisk sine seere som voksne, på trods af hele den her meme med 9-year-old army, altså. Han taler ikke ned til sine seere, han fordummer ikke sine seere. Noget af det, jeg tit synes sker, det er, at en YouTuber, der bliver stor, kommer til at behandle sit publikum, som om de alle sammen er. Og det er også rigtigt. Størstedelen af publikummet på YouTube er ikke særlig gamle. Så kan de her YouTuber også nogle gange komme til at blive sådan lidt overforklarende og sådan overreagerende måske også. Wow, den er sindssyg, den kuglepen her. Guys, den her kuglepen er så sindssyg. Like videoen. Hey. Jeg har altid set det her, når de har brugt sådan en green screen-agtig ting til at fjerne baggrunden med, og så man tager en gennemsigtig ting op. God damn it. Guys, den her røde farveblyant er så sindssyg. Hvis vi kan få 100 likes på den her video, så giver jeg den her væk. Den er så sindssyg. Og jeg siger ikke, der er noget galt i det. Der er masser af publikum til den slags videoer. Men jeg tror bare også nogle gange, at der kan ske en udvikling i en YouTube-kanal, der gør, at man går fra at være appellerende til rigtig mange, og så man så fokuserer lidt mere ind på et område, hvor der stadig kan være rigtig mange mennesker, kæmpe publikum. Man kan sagtens køre en YouTube-kanal. Men jeg tror bare også, man mister en masse seere, der siger, ej, det der, det gider jeg ikke se, det er ikke lige mig. Men der er PewDiePie virkelig også gået igennem en kæmpe udvikling. Men det sted, han er lige nu, der synes jeg, han inkluderer virkelig, virkelig mange seere. Fordi jeg kan ikke forestille mig, at der skulle være noget problem i at se det her, hvis man er rigtig ung. Og jeg kan heller ikke forestille mig, at der skulle være noget problem i at se hans videoer, selvom man er voksen. Men det er det her med at behandle sine seere som folk, der godt kan tænke selv. Det tror jeg virkelig, det gør virkelig, at der er mange, der bliver hængende på kanalen. Og det tror jeg virkelig også er en af de grunde til, at sådan nogen som Stram Kurses YouTube-kanal, der hovedsageligt består af Rasmus Paludan, ikke? Når jeg engang imellem ser en af de videoer, så bliver jeg altid imponeret over, hvordan han snakker til de børn, der ofte møder op til de her demonstrationer. Fordi jeg ved ikke selv, om jeg ville have haft den forventning til et barn i en politisk diskussion, og bare stå der og fortælle dem alle de her ting. Og selvfølgelig er der noget af det, der går over hovedet på dem. Det er jo ikke sådan, at de bare står, ej, det forstår jeg fuldstændig 100%. Yes, den sad lige, hvor den skulle. Men jeg tror alligevel bare, at det gør noget, at man som barn også bare føler, at man bliver snakket til. Altså, der ikke bliver lagt lag imellem. Og så kan det godt være, at man føler, at man ikke fatter en skid af, hvad der lige blev sagt, men det er vel også meget sundt. Og så enten så siger man det, eller også så siger man, det der, det skal jeg finde ud af, hvordan det fungerer. Jeg bliver nødt til at lære, hvad det var, han mente med det. Men ja, jeg synes, det er tit der, at man ser, der er succes. Det er, hvis man respekterer sine fans, og hvis man gør det, hvis man respekterer dem, der ser med, så kommer de også til at respektere en igen, fordi en anden ting, han heller ikke gør, det er, han flasher ikke. Han har tydeligvis, uden tvivl, masser af penge. Altså, manden er rig. Men han flasher ikke med, hey, se min store bil, hey, se mit dyre hus, på den måde, som i, guess what, jeg er rigere end dig. Selvfølgelig, ja, hans hus er sgu da sikkert pænere end mit. Jeg har faktisk ikke engang noget hus. Men hans kanal bliver ikke båret på det. Det bliver båret på hans personlighed. Og det synes jeg, det er noget af det aller vigtigste ved hans kanal. Det er, hvis man ser hans videoer rigtig meget, så føler jeg også, at man rent faktisk lærer ham at kende. Selvfølgelig indtil en vis grænse, man lærer ham jo ikke at kende personligt. Men man lærer at kende til hans holdninger, man lærer at kende til, hvordan hans humor er. Og hans holdning til humor er, at det må godt provokere, det måske endda ligefrem skal provokere, fordi hvis ikke humor provokerer, hvis ikke der er nogen, der bliver sure hen ad vejen, hvad er så pointen med det? Jeg tror egentlig bare, pointen er, at hvis man behandler sit publikum som voksne mennesker, så vil de også tit opføre sig som voksne mennesker. Og det er der måske lidt brug for i den verden, vi lever i lige nu, fordi at man kan godt nogle gange føle sig lidt, som om man ejer hele verden, ikke? Fordi alting spiller ind efter en. Jeg sætter lige præcis den film, jeg vil på Netflix. Jeg pauser den, fordi nu skal jeg på toilettet.
Fint nok, så ser jeg lidt mere. Når jeg falder i søvn, fint, jeg spoler tilbage og ser resten. Altså, der er så mange ting, der er blevet gjort så nemt for os, at man måske godt kan føle sig lidt som hersker over verden en gang imellem. Og der synes jeg faktisk, det er ret vigtigt, at der nogle gange er nogen, der kan gøre lidt grin med det. Og jeg synes, PewDiePie er en af dem. I virkeligheden er han mere en komiker, end jeg sådan lige havde tænkt før, at jeg så rent faktisk sådan tænkt over det. Fordi hvis man tager sådan en som Anders Matthesen, der er mega populær i Danmark i 25 år nu, 25 års jubilæum i år. Jeg tror aldrig, jeg har set noget stand-up fra ham, hvor han ikke kritiserer et eller andet, som involverer rigtig mange menneskers hverdag. Og det her PewDiePie er også bare en mester i, fordi han ved, hvad der rører sig på nettet. Han ved, hvad hverdagen er for så mange unge mennesker rundt omkring i verden. Nu kan det måske godt lyde, som om jeg er sådan lidt fanboy over PewDiePie, og sådan skal det heller ikke være. Nu var det bare for at give min mening, og det er selvfølgelig kun min mening. Det er ikke sådan, at jeg siger, okay, det her, det ved alle jo er sandheden. Det her, det var min holdning, mine tanker omkring det. Og som altid, så når jeg laver sådan nogle videoer her, hvor det er lidt mere seriøst, og jeg prøver at give nogle personlige meninger, så har jeg det heller ikke sådan, at det kan ændre sig, så man må gerne skrive ned i kommentarfeltet, hvis man tænker, det her det er fuldstændig forkert. Her er min mening, fordi jeg kan egentlig sagtens... altså, jeg er til at snakke med. Men for ligesom lige at slutte den her video af, så tænker jeg bare, det der var pointen med det her, det var bare at prøve at tænke lidt over, er det egentlig skidt, at T-Series overtager fra PewDiePie? Er det egentlig skidt, at et firma, lad os kalde det, overtager fra en enkelt persons YouTuber? Og jeg synes, det er svært at sige, fordi på en eller anden måde, så må man nok bare lade tiden vise det. Men jeg tror, at dem, der virkelig er glade for YouTube og ser det på grund af YouTuber, de vil i sidste ende ikke rigtig mærke noget til det. Fordi for dem vil der ikke være nogen tvivl om, hvem den største YouTuber er. Og det vil stadig være PewDiePie, indtil der er nogen andre, der kan overtage den plads. Men den største YouTube-kanal vil blive T-Series på et eller andet tidspunkt i den nærmeste fremtid. Det jeg tror, hvor man måske vil fornemme den største ændring, det er, at det vil blive endnu mere, bevæge sig mere i den retning, som det allerede bevæger sig i. YouTube bevæger sig i en retning, der bliver mere firmavenligt, mere reklamevenligt. Det bedste eksempel, jeg har på det lige nu, er selvfølgelig YouTube Rewind 2018. Den mest dislikede video i historien på YouTube. Og hvorfor? Ja, muligvis fordi den slet ikke afbilder det, som rigtig, rigtig mange ser som deres YouTube, som det de forbinder med YouTube. YouTube, de vil gerne nu forbindes mere med Will Smith, de her late night show hosts, der står og danser Fortnite-danse, og ja, bare Fortnite i det hele taget. Så derfor så inddrager man slet ikke nogen YouTuber, som kan have den mindste kontroversielle ting omkring dem. Selvom det måske er dem, der dominerer YouTube det år. Så er PewDiePie ikke med, Logan Paul mod KSI ikke med. Og så skal man bare lære at acceptere, at YouTube gerne vil beholde deres reklameannoncører. I sidste ende er det måske også bedre for kanalen, fordi altså, hvad havde det i virkeligheden gjort, hvis YouTube Rewind, den inkluderede alle de her YouTubere, som man kan sige, okay, de har sat et mærke på året. Det havde jo ikke ændret noget, men måske havde det gjort, at der var flere annoncører, der var gået ud af YouTube, og det går jo også ud over de enkelte YouTubere. Det går jo også ud over PewDiePie, og det går også ud over alle mulige mindre YouTubere. Så ja, måske er det ikke så alvorligt, som det ser ud. Jeg tror måske i virkeligheden bare, det jeg tænker her til slut, det er, YouTube skal nok klare sig. Alle YouTuberne skal nok klare sig. Der kommer nok nogle flere firmakanaler. Det er sikkert ikke den sidste, der overhaler PewDiePie, og det går nok. Det eneste, man kan bryste sig af, det er, tænk på, at du har været en del af den tid, hvor den største kanal på YouTube, hvor det mest populære på YouTube, det var en YouTuber. Det synes jeg, det er der noget at være glad for. Så kan man sige, okay, jeg var der dengang. Der er noget at fortælle børnebørnene. Men ja, det var lidt af det, og som sagt, mine egne holdninger, I behøver ikke være enige. I må gerne skrive ned i kommentarfeltet, hvis der er noget, I er uenige om. Men ja, så tror jeg bare, jeg vil sige, hey, jeg havde da godt nok undervurderet, hvor tungt det er at holde sin mikrofon i hånden. Den er fandme tung. Hold kæft, hvor den tung. Men ja, det var det. Tak fordi I så med. Farvel.